Hej, jeg hedder Sune, og vi vil gerne fortælle lidt om Treebay. Vi er en nystartet virksomhed med ambitionen om at disrupte den europæiske juletræsbranche med en nytænkende handelsplatform, der benytter agentic AI og avancerede løsninger til at skabe simplicitet og tryghed i handelen. Branchen er præget af stor fragmentering med mange producenter og købere fordelt over hele Europa. I dag er priser og kvaliteter uigennemsigtige, hvilket skader både sælger og slutkunde. Det fører til mange reklamationer og en ineffektiv handelsstruktur. Det europæiske juletræsmarked er på ca. 20 milliarder kroner årligt, og med en markedsandel på 5-10% regner vi med at omsætte for 50-75 millioner kroner årligt i løbet af en årrække. Mit navn er Natasha, og vores platform bliver stedet, hvor producenter kan formidle deres træer, og sælgere kan købe dem digitalt, effektivt og gennemsigtigt. Vi monetiserer en analog branche med en teknologisk løsning, der ikke findes i markedet i dag. Løsningen er også bæredygtig, vi effektiviserer logistikken og skaber sporbarhed og belønner certificering og grønne tiltag hos producenten. Vi fokuserer på at skabe den samme tryghed, som købere oplever gennem deres allerede etablerede relationer. Det gør vi med digitale avatar, agentisk handel, automatiserede oversættelser, billeder, videoer, detaljerede partibeskrivelser, automatiseret logistik, reklamationsafklaring, escrow-betaling og ikke mindst et integreret ratingsystem. Hej, jeg hedder Emil. Bag platformen står et stærkt team med mange års erfaring fra juletræsbranchen. Vores tekniske team er uddannet i AI og maskinlæring og har erfaring med komplekse løsninger i vores arbejde som data scientist og full-stack-udviklere. Derudover har vi samlet et advisory board bestående af 4 store producenter og kursister, som tilsammen repræsenterer omkring 15% af Danmarks juletræseksport, og som også investerer i virksomheden. Danmark er Europas største eksportør af juletræer. Hvis vi vil bevare og udbygge den position, kræver det innovation, og det er præcis det, vi præger. Tak fordi I vil lytte til os.